Hey guys and girls, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu en mega fedt afsnit Mod the Ark herinde på Tiny Pupil Award, Simon. Ja, jeg er sådan en småsyg, så jeg har taget en dag herhjemme faktisk, for det ikke skal være løgn. Og jeg fandt lige over den her, efter vi lavede en Destroy All White Dinos, så har jeg fundet den her mega, mega nice weapon. En Alpha Lightning Weapon i level 200, og så siger jeg, Sirk, du har allerede en Alpha Lightning Weapon. Ja. Problemet er bare, at hvis du upgrader i mere end... Hvad er det? Hvis du upgrader i mere end... Apex. Hvis du upgrader i mere end 250 gange i... Hvad kan man sige, melee, så bliver den reset. Så min Weapon, den er bare blevet reset. Den, jeg tror, den skader 300 eller sådan noget. Med sit lightning. Og det er jo ingenting. Så ja. Så den her, den skal vi have ned. Og så skal jeg have fikset min makro. Så vi kun, hvad kan man sige, gør det 250 gange den der. Det er det nægte, jeg altså gør igen. Lad os lige prøve at se her. Vi skal ind og have vores Sion Kibble her. Åh, det var her. Jeg tror halvdelen er nok. Nej, lad os lige tage lidt mere med. Sådan der. Yes. Bum. Kom så. Dø. Jeg ved godt, du er bare inde i min base, eller? Jeg er bare dem. Så er planen i hvert fald, at vi skal skudte den ned, og jeg har lavet masser af flere af vores Super Trank Rifles Darts også. Så vi har masser af dem også. Skal flække den her Apex der, tror jeg. Jeg synes, at vi ikke kan få narkoet. Lightning der. Halløj. Come with me, bro. Come with me, bro. Hello. Den er fed. Hello. Ej, lad nu være. Lad nu være. Bare gå i gang med et eller andet, du ikke kan få ned. Det er der ikke. Kom så, spis. Spis. Nice. Team effectiveness. 199. Fuck, hvor nice. Og den er sådan helt lyd. Den er nice. Der er en anden within der også. Her, kom. Det er nice. Det ser mega nice ud. Se, hvad level den der lightning weapon, den er i. Level 380 female lightning. Skød. Nå, men jeg flyver hjemme i basen med den her, og så skal vi gerne med at lege med nogle navne senere og sådan noget. Fordi vi er jo bagud med at navngive dinos, så vi ses bare hjemme i basen. Lige om lidt. Hey. Nå, og så kom vi tilbage i basen. Jeg fik sat noget makro til og alt det her, så det er 20 dage senere. Ej, jeg driller bare. Men ja, så langt så godt, ikke? Hvad det hedder? Jeg blev en klippet, by the way. Hvad siger? Booyah! Hva? Ser ikke bare cool ud? Jeg synes, det ser mega cool ud. Nå, jamen, hvad det hedder, jeg har lavet en sadel til vores nye Alpha Weapon her. Det var der.
Og det er rubies, vi mangler faktisk. Vi skal ud og skaffe nogle flere rubies. Nå. No. Men og så smed jeg lige sådan en potion her på. Men ja. Vi får, jeg mener det lige omkring de der 225 levels eller sådan noget. 230 eller sådan noget. Med min makro her. Så lad os lige prøve at give ham den der. Og mens den lige får til at stå virk, så vil jeg sige tusind tak for alle jeres mega fede navnebud, I er kommet med. I forbindelse med de forskellige weapons her. Og Elpal 86, du kom med den her Jens Lyn. Jeg kunne simpelthen ikke, jeg kunne ikke lade være med at tænke, det der, det skal den bare hedde. Det skal den bare hedde. Så Jens Lyn er en ting. Og så var der rigtig, rigtig mange af jer, der kom med navnet Tandløs. Og det tænker jeg altså, den anden hernede her, det skal den hedde. Fordi I kom med nogle andre navne til den der, vores Scorched. Wiven dernede. Så det tænker jeg, at den skal hedde. Det jeg foreslår dagen selvfølgelig. Så lad os lige prøve at pumpe den her ind med lige her. Bum. Og så må jeg give den lidt flere levels her. Lad os se. Du stod på 299. Og så den står på 523 nu. Så det er 224 levels. Og den skal have de 250, må den få. Så det er... Det der, og så er det plus... Hvad er det? 25? Ikke? Jo, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sådan. Lad os lige prøve at tjekke. Den må godt lige få en mere. Sådan. Og så skal den bare lige have... Der. Og så skal den have lidt... Der. Hvad? Hvad tænker du så? Lad os lige prøve at se, hvordan den skader nu, den her... Lightning Weapon her. Det er jo lige til at holde til det her. Det er lige til at holde til det her. Så, men lad os lige få kommet op her. Måske op. Hvor er vi henne? Hvor bor vi henne? Vi bor her. Vi bor her. Det er vi gør. Jeg kan aldrig finde hjem igen. Lad os lige komme her. Bop, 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 bop. Yes. Nu skal vi få gammel. Den er skruen af. Fedt. Change name. Til. Sådan her, det skal stå. Eller er det bare sådan? Ja, det skal bare stå sådan der. Nice. Nice, nice. Tandløs er en ting. Og igen, tusind tak for alle jeres mega fede likes og kommentarer, og jamen, det er jo helt vildt, så... men jeg tager lige at tjekke op på de sidste par navne, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så vi ses. Hej. Og så er jeg tilbage igen, og jeg er sådan lige ved at dø, kan jeg faktisk se. Vi må hellere lige rende ind lige og få noget vand. Det var nok en meget, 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 meget fornuftig idé. Hvor fanden er vi af vand her? Vi har vand her. Rigtigt. Water tank. Gimme. Den, ja. Nå. Jamen, Elpal 86, du kom igen med et mega, mega fedt navn. Og ja, det har også fået rimelig mange likes, faktisk. Du kom med navnet Nightmare. Og jeg kunne ikke være mere enig. Så Nightmare en ting. Elpal 86. Men der var også nogle af jer, der kom med det her navn. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Men King Geeks.
Det er jo kongen af gigerne, det her. Så den kunne selvfølgelig ikke hedde andet end King Geeks. Så tusind tak for jeres mega fede kommentarer. Jeg sætter kæmpe stor pris på dem alle sammen. Jeg nyder at sidde og se, hvad I kommer med af spændende forslag. Og hvor I får nogle af jeres forslag fra, det... Altså, jeg fatter det simpelthen ikke. I har en noget bedre fantasi, end jeg har i hvert fald. En ting, der er helt sikker. Så vi har faktisk en ting, vi skal have fejret. Det er, jeg er rundet 4.000 subs. Det er, altså, det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig vanvittigt. Ja, jeg er målløs, det er jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Tusind tak. Ja. Og dertil, der skal vi selvfølgelig finde en måde at et eller andet sted, ja, fejre det på, synes jeg. Hvordan vi gør det bedst, det synes jeg, I skal skrive ned i kommentarerne. Hvordan fejrer vi, at jeg har fået 4.000 subscribers bedst? Det må I komme med. Fordi jeg kan simpelthen ikke komme på det. Det kan jeg ikke. Så vi kan godt skrive det ned i kommentarerne hernede. Det vil mig og Tandløs og alle de andre herinde. Det vil vi sætte kæmpe stor pris på i hvert fald. Prøv lige at se her. Du kan sagtens få flere levels. Fedt. Og det er noget af det, vi skal have gjort noget ved i hvert fald. Vi skal have fejret, at jeg har fået så mange subscribers. Det er en ting, der er helt sikkert. Og hvordan vi lige gør det bedst, jamen det er jo sådan set lidt op til jer, kan man sige. Så få fyret op for det ned i kommentarerne. Hvad sker der her? Jamen, det er sådan en. Fedt. Så tænker jeg mere eller mindre, at vi skal have fløjen ud, og så skal vi kigge på, hvad der ellers er af spændende ting, jeg sagde her. Jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig en titanosaur stadigvæk, så jeg skal lige have hørt de andre efter, om de har set en titanosaur. Fordi jeg har noget stadig rundt med den sadel der. Så, men igen, tusind tak, fordi at... Er de smadret den like her? Dø nu bare, mammut. Jeg vil jo se den der Dodo Rigs, der var level den. Det kan jeg ikke se. Nu slog vi den ihjel. Klap af det. Nå. Hvordan? Nej, men i hvert fald... Tusind tak, fordi I har... Jamen, altså, I har smadret den like-knap der, og det må I selvfølgelig meget gerne gøre igen. Hvis I rigtig, rigtig godt kan lide det her afsnit her. Alpha Woolly Mammoth. Skal vi have sådan en? Det kunne vi jo godt. Hey. Det tænker jeg lige, det lader vi lige være med det der. Så den skal jeg flægte den her. Så. Den. Hey. Men hvad er lige sådan en mammut, den spiser? Det skal jeg lige have fundet ud af, tror jeg. Inden der. Vi kan lige prøve at kigge videre og se efter... Der står også en alfa her. Hvad level er du i? Du er kun level 60. Fucking tribes people her. Dø nu med jer. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange af jer, der også har skrevet, at vi skal tæmme nogle tribespeople, og det er I fuldstændig ret i. Og vi skal have sådan her, de der black tribespeople der. Det er jo det eneste, sådan set, der er værd at tæmme, kan man sige. Af de der tribespeople der, synes jeg jo. Jeg vil rigtig bruge tiden på at ligge og transportere og flytte og alt det her tæmme. De andre der, jeg synes, de er sådan lidt kedelige. Der er endnu en Wyvern her. Hej.
Nå, var der kun level 220 alligevel. Det der skader mig. En giga. Oha, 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 oha. Level 40 giga. Gå væk med jeres tranquilizer darts der. Jeg synes simpelthen, I er pisse i det her. Hvad siger det mildt? Nå, jeg synes i hvert fald lige, at jeg kigger lidt videre. Måske lige flyver over og kigger på nogle women's igen. Alfa. Archie. Den er simpelthen så flot, den her. Det er helt åndssvagt. Nå. Nej. Ikke. Der er endnu en Wyvern. Hvad sker der lige her? Den er godt kun level 180, endeligvis. Nå. Jamen, jeg flyver lige rundt og kigger lidt. Og hvis ikke der er noget spændende, så tager vi til med den Alpha Mammoth der. Og kigger lige, hvordan den skal bruge os. Vi ses lige om lidt, boys and girls. Hey. Nå, så er jeg tilbage igen. Jeg har ikke rigtig fundet det historie. Jeg har lige været over flæk eller wings, der var over på Lavøen. Så kan vi lige kunne flæk den her lille ting, der er her. Den her kære brontrøn. Det er lige også, tænker jeg. Skadefældet til Boa har spillet det fint. Okay, dygt. Det er sådan rimelig tank i de her, må man sige. Det er jo imponerende at dø nu, altså. Hold. Det var da imponerende, altså. Nå, det var godt. Skill til bronze. Okay, level 560. Okay. Fair. Altså. 560. Ah nej, de gik Timmes, så... Men jeg kunne tæmme en alfa og smide det på, og så... Altså det der skelet der, så ville det ligne en skeletal bronto. Men... det er jo sådan med extension core, der har... moddeveloperen Psycho, han har valgt at slå bronto farming fra, og det er jo lige... That type of guy of my mind. Lad os prøve at se. Lige vil... 80 Firebird. Næh. Jeg vil godt have en level 600. Det kunne være sjovt. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt, fordi... Det er jo desværre ikke den eneste... Hvad kan man sige? Dino, der er blevet reset. Det er vores... Firebird også sådan cirka. Altså, vores Firebird er sgu ikke det, den har været. Altså... Der er en her. Hvad level er du i? Hvad er det, der skyder med ild? Og det er en tribesman. Firebird level 40. Hvad nu holder jeg? En brun tribes people. Okay. Så de eksisterer simpelthen også. Lad os lige prøve lige med en tandløse. Tandløse, prøv lige at komme.
nasty shit, du lige skød på mig der. Ja. Er det en legit alfa alu, eller hvad? Eller er det bare en... Hvorfor kan jeg ikke se det? Okay, det var en legit alfa alu. Det var bare ikke det level, jeg gerne ville have haft, hvis det var. Jeg ved godt, at der er måske nogen af jer derude, der sidder og tænker, jamen cirk. Altså, hvorfor tæmmer du ikke alt det der? Det gør jeg, altså, jeg gider ikke det der low level fis der, altså. Det kan være, jeg lyder sådan lidt, når jeg siger det sådan, men det er bare, altså, jeg gider det ikke, altså. Så er jeg sådan set ærlig. Åh, nej, det er helt tyk. Yes. Nå. Oh, quits. 60. Get flaked. Hvor er det? En turkey. Hello, turkey. Kom. Jeg vil gerne have en idé. Nå. Ja. Nå. Jeg ved godt, der er måske nogen af jer derude, der sidder og tænker, jamen, siger jeg, vi gider ikke. En alfa Q. 120. Den lader være, så flyve til hinanden. Jeg ved jeg aldrig om Kinkin, eller Værsinger, eller The Mission, eller hvad nu ellers er herinde. Godt kunne tænke sig at tæmme en Alfa Q også. En Alfa Trike. En 20. Der er der ingen, der gider her. Ingen er mere legitmæssigt. Ingen. Det er jo så synd et eller andet sted, kan man sige, at der spawner så low-level alphas. Man kan sige, der er ikke sat noget minimum på for mod-developernes side. Altså Psycho der på, at de skal spawne et vist level. Desværre givet der var, altså. Men det er der jo bare ikke. Nå. Jamen jeg kigger videre imens. Skal vi ikke... Der var en alfa her. Der var jeg lige ved at... det er Mantis. Okay, hvad level er du lige, sådan at du ikke død endnu? Hvad level er du lige, spørger jeg lige igen. Jesus Christ. Hvor fanden forsvandt du hen? Kom nu her. Hallo. Og du er level 4. Igen en ting, man ikke gider til. Kom du der nu? Kom her. Dø nu. Hallo. Nå, men som sagt, jeg flyver lidt videre, og så hiver jeg tilbage, lige så snart jeg har fundet noget spændende. Så vi ses lige om lidt, guys and girls, hey! Og så er jeg tilbage igen, efter at Amphilogies og Poxys, de fandt en titanosaur i level 180, guys and girls. Og den tænker jeg altså, vi skal i gang med at tæmme. Jeg tænker, det er the next big step. Det må være en titanosaur til os. Så... Lad os få skudt nogle pile i. Den er mad.
Godt. Den er ned. Fedt. Vi skal bare smække sadlen på. Hvordan han? Du er slidt, man. Vi ses. What? Skulle han ikke gerne blive tæmmet af det? What? Fedt. Nå. Vi prøver lige at hente Riven her. What? Det har jeg aldrig prøvet før, det her. Men det er jo et saddle-team, så du siger, at du skal nok den her konti, så skal du vist med sadlen på. Så vidt jeg har kunne læst, og jeg har set i hvert fald. Så lad os lige prøve at se. Den ikke vores? Nej! Er det bare en wild titanosaur med sadlen på? What the fuck? What's going on, man? What the fuck? What's going on, man? Shit. Nå. Det prøver jeg lige at kigge på der. Skal lige lave nogle flere arrows også. Så jeg er tilbage lige om lidt. Guys and girls. Hey. Og så er jeg tilbage igen. Fuck, det ser mærkeligt ud. En vild titanosaur med sadel på. Altså. Nå, jeg fik craftet mig en ny sadel. Det er det, jeg ikke fatter. Lad os se. Prøv I don't like that. Go away, man. Lad os lige prøve at se. Jeg må sgu da være hurtigere end den der titanosaur. Kom nu her, min ven. Fordi den har nemlig 10 millioner tår på. Go down, man. Fedt. Lad os lige prøve igen. Put food in inventory to tame. Du spiser ikke bær, gør du det? Gør du ikke vel? Nej. Hvad spiser du så? What the fuck? Altså. Det er jo et fucking saddle tame. Altså. Ej, jeg tror altså ikke... Lad bare det skidte vågne, gør vi. Det var da mærkeligt. Det prøver jeg lige. Det skal lige... What? Det var det XP, han brugte. For helvede. Nå. Åh, nej. Dø med jer. Ja. Jeg er tilbage lige om lidt, når jeg har fået undersøgt det her helt til bunds. Og ikke laver flere fails. Så vi ses lige med, guys. Hey. Nå. Og så er jeg tilbage igen. Og altså, når jeg kigger på, hvad King Daddy D-Mac og XP de gør, så er de deres Predator armor på, som vi ikke har. Vi har kun vores mega kedelige standard armor. Nu kommer jeg for tæt på igen. Og så begynder de sådan set bare at fyre pil i. Og det er også fint nok. Det gør jeg også bare. Jeg vil ikke ind under den. Glem det.
Lige at spise her. Sådan noget. Ja, yes. Good. Og det de så gjorde, det var, at de tog sadlen. Fordi den derovre på. Yes! Og vi fik en titanosaur. I level 270. Så den guys and girls. Fuck, hvor nice. Nu går vi nu. Stadig unconscious, simpelthen. Fedt. Du ser træt ud, min ven. Du ser mega træt ud. Hvad er det, kæft, du ser at stå ud, mand. Åh, en titanosaur. Nej, man. Det er altså... Vel? Åh, prøv lige at se, hvor... Skader 1800. Okay. Skader den også 1800. Fedt. Den skal pumpes i movement speed i hvert fald. Det er en ting, der er helt sikkert. Skal der mere movement speed? Skal der noget mere... Ja. Fuck den. Altså. Ej. Det er helt vildt. Det er jo helt, helt vildt. Nå. Så prøv at se her. Så smider vi en teleporter pad her. Bum. Sådan. Så kalder vi den bare S1. Accept. Jeg fik en experience posting. Jeg fik en huge... Jeg smider i os, så. Godt nok. Jamen, vi skal lige... Vi flyver lige hjem til basen. Ja. Vi flyver lige hjem til basen. Og når vi har den hernede. Har vi herovre. Yes. Godt, vi flyver hjem til basen, og så ja. så skal vi have titanosauren med hjem. Det er spændende at se, om den kan stå der. Bliver det ikke det? Det synes jeg i hvert fald. Så vi ses i basen lige om lidt. Hey. Og så er jeg tilbage igen, mains. Og jeg er lige kommet herover til titanosauren, efter jeg har været hjemme i basen. Så lad os lige prøve lige. Jeg har faktisk lige tænkt mig at teste dig først, hvis det gør allerførst, da vi smider lige den her herovre på dig, bum. Så remote use item, siger vi så. Så skal I bare se her. Oh. Hvor var det? Det var ikke ret meget. Det var ingenting, jo. Okay. Oh. Shit, den er fast, man. Oh, hvor fedt. Hvor fedt. Nå, altså. Ah, men altså, det er sådan her en titanosaur, den skal være. Den skal være fast. Fast skal den være. Nå. Lad os få den her med hjem. Oh yeah! Baby! Fordelende! Fik vi dig med hjem, hva'? Slap af, man! Åh, slap du af, altså. Shit, den er vildt. Ah, du er så sindssyg. Jeg tror lige, vi sætter du dig på passiv, fordi... Ah, men... Shit, man. Shit, den er stor.
shit, man. Ej, nej. Gik jeg ned lige sådan en lille baby ved siden af. Ej, vi har slet ikke plads, der kan base til alt det her. Nej. Kom her, King Giggs. Vi skal lige dig flytte. Hold lige, vi flytter dig. Nej. Din store. Oh my god, altså. Jeg kommer med her. Sig mig, hvor meget movement speed er lige du har? Fuck, jeg giver dig 200 movement speed. Nå. Den er med Pegomastax lort. Sådan. Sådan. Så har vi vores helt egen mega fede Titanosaurer. Men nu kommer det helt store spørgsmål. Hvad skal sådan en hedde? Det må I selvfølgelig godt finde op for i kommentarerne, og så husk at skrive os, hvad skal vi lave som 4K special, guys and girls. Jeg har lavet Q&A før, så jeg synes, vi skal prøve noget nyt. Og hvad er det? Fyr op for det nede i kommentarerne. Så, men Titanosaur i level 960 level, det er mega fedt. Så jeg håber naturligvis som sædvanligt, at I huskede at nyde den her episode. Husk at smadre den like-knap, og så ses vi allerede i næste episode af Axe Vile Evolved. Hej.